det er en helt central drivkraft for mig at kigge på, hvad der er, og så se, om man kan skubbe til det. Kig på vores forestilling om, hvad der er musik, prøv at skubbe til det. Kig på vores forestilling om, hvem der kan udøve musik, prøv at skubbe til det. Og kig på vores forestilling om, hvordan vi lytter til musik, og prøv at skubbe til det. Gennem flere år der har jeg interesseret mig for, hvad der sker, når man mangedobler et instrument. Hvad sker der med lyden, når den mangedobles? Og der har jeg fundet ud af, at der er sådan et slags, man kan kalde det et overskridelsespotentiale i lyden, som gør, at når det mangedobles, så forvandles lyden. Den bliver noget andet, end vi havde forventet. Lyden af det individuelle instrument bliver opløst og opstår i en anden form, som er befriet for meget af det kulturelle arvegods, der var knyttet til det instrument. Og i den her mangedobling af lyd, der skabes der et univers, hvor jeg som lytter selv er fri til at artikulere mine egne fortællinger ind i. Jeg føler mig fri til at gå ind i lyden og selv mærke efter, hvad er det, den her lyd fremkalder i mig. Og det er en vidunderlig følelse, ikke at føle sig tvunget til at føle noget bestemt som lytter, men at man er fri til at artikulere på egen hånd, hvilke følelser der bliver vakt. Der er et stort sammenfald mellem støjmusik og den musik, jeg laver, at jeg prøver at lave den her lyd, som på en eller anden måde er fysisk konfronterende, og som er befriet fra de store narrativer. Og jeg prøver ikke som komponist selv at diktere en eller anden specifik fortælling eller følelse i musikken. Jeg prøver at skabe den her lyd, som kan gå ind og trigge alt muligt forskelligt hos lytteren. Alle mulige ting, der er lagret i lytterens krop, som så bliver vakt af den her kropslige konfrontation af lyd. Succeskriteriet for min musik i mødet med lytteren vil være, at der er utallige forskellige lytteoplevelser, når man lytter til min musik. Hvis der er nogen, der elsker det, og nogen, der hader det, så er det faktisk bare perfekt.